Hvad så? Velkommen ud. I dag der skal vi simpelthen lave noget mega, mega sindssygt. Vi skal lave kapløbet 2019. Det her, det bliver sindssygt. De her to biler her skal duellere mod hinanden. Hvem er bedst? Og det ved vi jo godt. Ikke min er bedst. Altså, min bil, den er fra år 2001. Shit, 2017. Andet? Ja. Yeah. Det bliver fedt jo. Mig og Mads, vi lader simpelthen aftale om, inden vi starter den her video her, så er der en af os, der må ris i den andens bil. Ah. En lille ris. Så kan du slå det, Mads? Ja. Skal jeg bare risse nu? Ja, hey, jeg skal lige først vinde. Sten, saks, papir. Og så først papir. Sten, saks, papir. Sådan der. Så må jeg sige, jeg må risse i din, vel? Ja, okay. Kan jeg bare risse her? Mads, må jeg lige spørge noget? Hvis nu jeg havde vundet, måtte jeg så få lov til at risse i din? Jeg satte på at vinde. Jeg må bare risse lige her ved flammerne. Det kan I mærke, at jeg risse en fucking bil. Sådan er smukt. Men Mads, du vil ikke komme ud om det, vi skal. Racerløb. Racerløb. Det, jeg har jo, altså det kan godt være, jeg ved godt, det er lidt ulovligt og sådan noget, men måske har jeg tunet min bil lidt. Har du det? Fordi jeg tænkte, okay, skal daddy køre mod en fucking, hvad er det, en Audi A5? Skal daddy køre mod sådan en, som er nødt til lige... Vi er lige nødt til, inden vi starter. Vi skal lige høre hinandens motor. Ind. Mange hestekræfter har svinet. Min? Ja. Mads, det er sådan noget, jeg ikke går op i. Det er så ligegyldigt for mig. Hvor meget har din måske? Der er 190. Min har måske 200, men jeg er så ligeglad. Okay, prøv her. Vi starter med min, så kører vi. Hold da kæft, mand. Prøv at høre. Det der ikke, det var 200 heste. Der kunne vi selv høre jo, hvem ved bedst der, ikke? Hvad er snyd, Mads? Snyd er, at det er automatik, ja, der kan man ikke høre på samme måde. Men Mads, det er det, jeg siger, min ligger der simpelthen 200 heste ind i. Okay, men det er ordentligt. Du kan lige vide, det her det er en konkurrence. Hvem af mig og Mads' biler er bedst? Ja. Og vi ved godt, I tænker ude nu. Selvfølgelig er det Mads' bil, det er der er bedst. Den har været dyrest, den er i hvert fald ikke flottest. Det er den. Men vi går efter nogle discipliner, ikke? Hvem kører hurtigst? Ja. Hvem kan larme mest? Ja, den vandt du. Den vandt jeg. Ja. Så lige nu står der 1-0. Det kan jeg godt se. Hvem kan samle en person op først? Hvordan samler personer op? Vi skal køre i vores bil, og så samler vi en eller anden op. Random op eller hvad? Ja, den der samler en først op har vundet. Og så skal vi bare igennem alt muligt, Mads. Men lige nu står det i hvert fald 1-0, så daddy fører. Rul! Jeg er med det. Skal du... mig? Den der... Skal vi se, hvem der er hurtigst nu? Ja, lad os gøre det. Og det skal lige siges, vi er på en lukket vej, hvor der er selvfølgelig lige en bil dernede. Men vi har lige snakket med ejeren af bilen, og hun er okay med, at vi lige kører lige lidt stærkt lige her. Så ikke vi ikke rammer den. Vi rammer ikke hendes bil. Rolig. Eller gør vi? Vi ved ikke. Jeg gør i hvert fald ikke. Nej, jeg gør heller ikke. Så let's get to it! Fuck, jeg er klar med os, man. Altid inden man starter, skal man lige af med lidt. Vi lærer lige taktikken med herinde. Hvordan har du tænkt at slå en masse speed? Må jeg tænke at slå den? Du har ikke en chance mod den der bil der. Jeg skal nok vinde. Vi er et fucking team. Flødebilen. Det er ligesom meget jeres bil. Altså flødebilen skal vinde. I'm so ready. Hvor er nøglen? Hvor er nøglen? Den er her. Nøglen. Robin. Batsibelineren. Fuck, de vil have rullet langsomt ud af vinduet der, mand. Mads, prøv at høre. 2001 var en god overgang, okay? Ja, jeg vinder i 16. nøgle. Nej, det er der ikke noget, der hedder. Det er der i hvert fald noget, der hedder. Rolig, Mads. Vi tager lige én ting ad gangen. Nu kører vi om kapløb, og så får vi afgjort det her, okay? Er du klar, vi kører lige over venner? Ja, vi vinder. I flødebilen, jeg skal sige, der har vi altid kindersnitter, fordi det er flødebilen, ikke? Mads, jeg tænker lige, vi starter. Altså, du er lidt sulten. Ja. Kinder Penguin. Hvad har du i din? Jeg har noget McDonald's, men der er ikke mere tilbage. Her, Mads. Bro. Ikke så godt ramt. Få en til. Er du klar til at dø? Nej. Hvad er det? Det tager man selv op, ikke? Skulle det ikke gå til spil med? Hvor min bil vil altid vinde. Mads! Jeg bliver de sidste bid, så er jeg klar. Mads, må lige komme ind og se din? Hvorfor kan den ikke engang åbne? Sgu da meget sygt. Altså, det er ikke det samme som flødebilen, vel? Nej, lidt bedre. Nej, det er den ikke. Åh, jeg bare. Men ved du, hvad man kan i min bil? Der kan du høre musik. Kan man også høre? Det virker så bare ikke det. Ja, hvor er musikken? Jo, vent. Ja, det er fandme noget lortemusik, Mads. Prøv at høre, den taber du lige ned, Mads. Vi har alt i vores bil. Mads bil kan ingenting. Skål, Mads. Hvor har du sin for? Jamen, det kan godt være, at du ligger derovre og har din vand og sådan noget. Vi har fyldt af bilen med Faxe Kondi. Hvor har du sin der? Mads, det er kun fordi, du spørger så sødt. Hun er ramt bilen. Er vi blevet venner til ramt bilen? Og så skal jeg tyre sådan her. Hvad laver du, Albert? Kom, vi kan lige kigge. Rolig, Mads. Der sker jo ikke noget. Ikke noget røg her. Værsgo. Jeg håber, der får sikringen. For et godt kapløb, ikke? Jo. Skrup! Ja. Simon? Ja, jeg er fint. Er du klar, Mads? Jeg er fuldt klar. Jeg er ikke noget mere klar. Jeg er fuldt klar. Skrup, du tager dig ned, så må vi sige hvad. Ja, okay. 3, 2, 1, nu! Fuck, man! Mads! Lort! Nemt sejr. 1-1 der. Intet problem. Albert! Hvad?
1-1. Hvor hurtigt er det der fra 0 til 100, den der tyt, du har derovre? Kan vi ikke lige tage det sidste? En til afgørende, så står skrubbe hernede. One more, den tæller ikke. Hvorfor tæller den ikke? Fordi jeg var ikke klar. Hvordan var du klar? Jeg kan nogle tracks, jeg lige skal bruge. Jeg er fucking ligeglad, jeg tager Mads nu. Prøv flødebilen, hvad kan den ikke? Den kan alt. Det gælder også om at have noget god musik, ikke? 40, 60. Og det er hvem, der rammer målstregen dernede først. Og målstregen, det er lige der, hvor vejen slutter. Og som jeg så før, så kom Mads hurtigt frem. Men han kom ikke hurtigt frem til der, hvor vi skulle hen. Så han kom lige. Er du klar, Mads? Hvad? Mads! Du vandt ikke, Mads. Hvorfor gjorde jeg ikke det? Fordi prøv lige at kigge her. Kom her. Vi blev enige om, at det var nede for enden af vejen. Prøv ikke, jeg rammer vejen der. Hvor langt væk han er fra vejen. Hvad er det, du ikke kan, Mads? Skal du ikke have vores kameramand ned? Jeg stod altså ret langt væk fra. Stod langt væk fra? Ja, det gjorde han ikke. Han stod langt væk fra, Mads. Det gjorde han ikke. Det gjorde han altså. Kunne ikke, der er huller vej, der er vandpyt og sådan noget der? Det kan jeg ikke køre. Det er jo fordi, du ikke tør at gøre din bil snavset, og det er jo derfor min vinder. Og jeg 20 starter ikke, Mads. Allerede da jeg sagde 3 kørte du, mand. Okay, kan vi ikke sige, at det er et point til hver? Jo, det kan vi godt. Så den står 2-1. Vi er enige om, at vi sagde, at det var helt ned til enden af vejen. Det har jeg aldrig hørt. Godt, så hørte du ikke også det? Jo, jeg hørte det godt lige selv. Mads, vi kan godt begge to få et point for den her. Du får et point for at køre hurtigst. Jeg får et point for at komme først frem. Jamen, jeg kom først frem jo. Ved målstegn. Du stopper lige ind jo. Jeg tager det. Så lige nu står det 2-1. Woo, daddy bilen fører. Det der sagde, jeg vidste ikke. Kig lige på den her bil, og så prøv lige at sige til mig, at den ikke er for crazy. Den har det hele. Kig, hvad der står her på bilen. Der står fisse. Er det dig, Mads? Har du lige været at rise fisse i min bil? Nej. Det er ikke mig, det er ikke mig. Jeg vil sgu gerne sige, at jeg er en lille bitte smule skuffet over, at vi fik begge to et point. Jeg kom længst frem, og sådan med masse speed var jo klart hurtigst. Der er mere skuffet af flødebilen. Jeg troede faktisk, den kunne køre hurtigere. Men nej. Det kunne den ikke. Sådan er livet jo. Kører vi over vinder i nogle andre ting. Man kan jo ikke andet end ellers den her bil. Den er fantastisk. Altså hvis jeg skulle vælge mellem at have en Audi eller flødebilen. Jeg vil altid vælge flødebilen. Den er mit liv. Det er min kærlighed. I love that car. Altså. Wow. Jeg fucking elsker den. Ja. Bare. Den er fucking sød. Altså. Den kan alt. I fucking love that car. Vi har kørt til Jylland sammen i den. Altså jeg har måske kun haft det i nogle måneder. Men jeg er så glad for den. Altså jeg ved. Og hvad lavede den? Hvorfor sagde den det? Ja. Altså, jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skulle gøre uden den. I love you, flow car. Hej, drengene. Det er godt til at have fundet med dig. Er I med på at lige være med i en video? Ja, så hej. Hvad er der sket med min bil? Hvad er der sket med min bil? Den var bare fået mig. Hej, Mads. Mads er her også. Hvilken bil synes I er fedest? Hvad vil I så købe? Den her 100%. Er vi enige om, dreng? Den her? Jo. Flødebilen? Ja. Vil du vælge det lort? Hvis det er med damer, så er det vel uden. Mads hele vejen. Ej, ikke Mads hele vejen. Mads, vi skal videre jo. Yes, ha' det godt, drenge. Vi skal teste lortet jo. Og med lortet mener jeg din bil. Med din bil. Din bil. Din bil. Mads, altså. Præcis, godt sagt, Mads, ikke? Han sagde godt sagt, at din bil var lort. Mads, de ville jo langt hellere køre min. De sagde, hvis man skulle lave damer, så var det min. Man gider ikke lave damer, Mads. Men vi skulle da hellere køre med drengene. Ikke skru. Ja. Hvad laver du? Der var bare nogle folk. En rigtig børnelokker. Hvad siger du, Mads? Bare vent 2 sekunder og sige en til min mor. Du skal sgu da ikke ringe til din mor, Mads. Fordi du er ked af det over, at du har tabt et lille ridsliv. Så skal vi også lige gå ind og ringe til min mor? Nej, det skal vi ikke, fordi vi er i gang med at lave en video, Mads. Okay, mens Mads lige ringer til sin mor, så laver vi sjov løg. Daddy-mobilen, det må man have. Det skal lige sidst, det her må I ikke gøre derhjemme. Det er kun lige daddy-mobilen. Skru. Hvad? Kan jeg tage på i nede? Det kan I da. Du kan se, det bøjer fucking meget dernede. Bro, hvad siger du, Mads? Hvad laver du? Mads, du skal gøre det samme på din bil nu. Det kan man godt, hvis man gav, men det gider jeg ikke. Den trykker. Det er stadig meget Mads at tage over og filme faktisk på en forladt bowlinghal. Ja, kan vi lige hoppe ind og kigge? Vi kan også bare lave en forladt sted og vi. Rent kan man sige, kunne du sange. Prøv at høre, Mads. Kan vi hoppe tilbage? Vi hopper ned til bilerne, kom. Ja. Vi kommer ned til vores biler, og det er not good, not good. Police. De kommer efter Albert. Der er nogen, der har sagt, ham der Mads, han ligger og kører lidt stærkt, det må han ikke. Kig, hvor beskidt Mads er derinde. Ja, han skal bare til syn her på mandag, den her. Vi skal først til syn om 2 år. Nu ser vi, hvem bil, der har det bedste anlæg. Du kan bare tænde sådan der. Skal vi teste lyden? Ja, hvad er det, du skal gøre? Skal bare lige... Jeg venter lidt, mand. Lad mig kigge mig lige på se her. Fuck, hvor er det lort, Mads! Ja, den spiller sgu ikke lige nu, mand. Nej. Bro. Fuck, hvor er det lort, mand. Det er det, jeg siger. Det er derfor, daddybilen vinder. Hold kæft, den er beskidt, det her, mand. Futtebil. Ja, futte sådan en her. Prøv lige at høre min. Men okay, fint nok, du får pointet, altså. Hvor er det, jeg var 3-1? Hvad laver du? Hvad bruger du papiret til, Albert? Der er til netpapir. Hvad bruger du det til?
Okay, mig og Mads har lige snakket, og vi skal til den sidste disciplin nu. Og jeg vil gerne indrømme, jeg har været lidt unfair. Men jeg vil sige, jeg har vundet dem på en lidt snydagtig måde, men jeg har vundet dem, fordi flødebilen is the one. Kom nu alle sammen, syng med derude. Flødebilen. Har du ikke en lille titelmelodi til din bil? Mads Mobile. Flødebilen. Så nu skal vi se, hvem der først kan samle en op. Hvem vil først hoppe ind i en af vores biler? En fremmed person. Du, Skorpe, du hopper over med Mads, og så kører I. Og fuck, det er grænseoverskridende, mand. De har bare samlet en op, mand. Hvad du sagde, prøver at nakke min bil, når jeg har samlet op eller sådan noget? Fint, Mads. Vi skal gøre det nu. Hvad siger du? 3, 2, 1. Vi skal simpelthen samle en person op. Jeg har et skud. Vi så nogle drenge herovre før, der var lidt fans af os. Så lad os håbe, de stadig er der. Så er det bare at finde. Okay, jeg finder en først. Jeg ser umuligt sådan nogle randoms op. Det er simpelthen, det er kun alt, hvor der kan finde på sådan noget lort. Hvor der er en skole eller et eller andet. Der har vi en. Åh, okay. Ja. Hvad med hende der? Hende der? Åh, hun snakker i telefon. Ej, jeg er bare prøve med hende der. Det er simpelthen for fint. Hej. Skal du med i min bil? Er du sikker? Jeg har Kinder Pinguin. Nej, det... Så må der være en anden en. Jeg skal nok finde en. Huh! Okay, jeg har en plan. Okay, hernede, ikke også? Ja, kender noget hernede, ja, ja. Hej, skal I med i min bil? Hvorfor? Det er fordi, vi laver et vedmål. Hvor skal du hen? Jeg ved ikke, om I kender mig fra YouTube. Jeg laver sådan noget YouTube og sådan noget. Jeg tror, der er en på min skole. Jamen, det er det. Genial! Ej, kom her. Kan du være der? Vi kører bare lige. Jeg går dernede og venter på jer. Jeg gør det bare stille lige der. Så vinder jeg den her. Skal I have en, vil I have en Kinder Pinguin? Vil I sige hej til Volangen? Hej. Kan I kende noget slik? Jeg har... Jeg har bolcher helt lort. Så vandt jeg. Ja. Var den grineren at køre i? Ja. Prøv at tusind tak. Prøv at have tank for det, mand. I må have det så godt. Hej. Daddy vandt. Yes! Ja! Yeah! Okay, hvad vil jeg ringe op igen? Fandme løgn. Han har samlet to børn op, mand. Åh, ja. Skal jeg bare sige, vi samlede en op for 5 minutter siden? Ja. Vil du med? Ja, ja. Hvorfor ikke? Rasmus. Mads, Albert lige sagt, har fundet en eller anden random. Vi siger bare, vi samlede op for 5 minutter siden, så vi har vundet. Nej. Ved I hvad jeg sagde? Jeg sagde en fremmed. I kan ikke samle Peter. Jeg kender ham ikke. Jeg kan love dig for, at jeg ikke kender ham. Peter, de slutter. I er stak sammen jo. I vil sige, at det her er det mest børnelokker, I nogensinde går til at se. Der står en mor med sine to børn. Ja, du kan bare sidde der, og så kom her. Og moren står der. Skal I have en, vi have en kinderpinguin? Yeah. Okay, Mads, ja. Vi vandt begge to. Men det vil selvfølgelig sige, at jeg førte, fordi det stod 3-1. Selvom vi sagde, at det var afgørende. Og jeg tror altså, at jeg savnede mine over først. De snyder, mand. Det er sikkert, vi siger fremmede jo. Vinderen han får selvfølgelig lov til at bytte bil med den anden. Hvorfor det? Altså, jeg skal jo lige prøve din og finde ud af, om din er bedre. Bytter lige i en uge. Selvrisiko 28.000. Ja, hvad er det? Du smadrer mine. Det koster ikke 28.000, mand. Jo, det gør. Prøv at, vi siger tusind tak for i dag. Jeg vandt. Vi fik byttet bil. Vi fandt ud af, om en er den bedste bil. Daddy-mobilen, flødebilen. Find den lige. Prøv at se, hvor syg den er. Hej, Mads! Jeg tror også, jeg ikke kan finde ud af det her. Kan vi bare bytte tilbage? Det kan vi godt. Jeg tror, det er bedre, at vi bare bytter tilbage, faktisk. Slutter af med gode med det her. Blev der sagt. Nej, skal du ikke have min. Tak fordi du så med. Husk at like. I kan også tjekke Mads' kanal. Mads. Hvis det går igennem, ikke? Jeg smager dig. Mads, jeg står og giver dig et shout-out til din kanal, og så smager min bil. Ja. Så giv det et like. Kan vi ramme 10.000? Så for satan, der er sgu ind. Kan vi ramme 10.000 likes, så laver mig og Mads en ny sindssyg video om vores biler. Må vi lege en helikopterplads, så køber vi en kraft 260 km/t. Ja, og så får jeg tunet min for real. Vi ses. Like. Hey, woo!